Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video. I dag spiller vi Among Us igen. Men inden videoen begynder, skal vi lige have lige nogle ting op, fordi jeg sådan dresset det er sådan. Det med, at jeg vil puste mikrofonen, og man kan, eller puste, man kan høre ånder. Jeg prøver at fikse det. Jeg ved ikke helt, hvordan man fikser det, men jeg prøver så vidt muligt at få det fikset. Men der er også en ny mikrofon på vej. Jeg prøver også, at vi kan finde en ny mikrofon, altså, men altså at sige, ting koster penge, og det, jeg har ikke uendelig masse penge. Det er på vej. To, de game modes, vi skal spille i dag, det er almindelige game, og så er der sådan en zombie noget. Det virkede meget sjovt, så den var taget med til slutningen. Så, men mikrofon er på vej, det er ved at blive løst. Håber, I kan leve med det. Nyd videoen. Det var Jester, der prøvede at demote ud. du fik en dårlig tætte, sorry Davis, du sagde, at vi spiller altid alt muligt andre. Så er vi på den igen. Så er vi på den igen. Giv mig for Jester start. Igen. Giv mig Jester. Vent. Jeg kan høre nogen der. Hallo? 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 Ja, det er... Lad os hænge. Så du står på mit map, er jeg her. Oh no. Oh no. Jeg kan se blå. Gutterne? Jeg kan se brun. Jeg kan riske det af og orange. Og hvid. Damish? Vent, zoom. Hvor er du henne, Damish? Damish? Jeg går lige af den. Står hjemme i base-scanner? Zoom, er du på den anden side? Ja. Yeah. Wow, hallo. Du fik mig til at reset mit crewlink, jo. Jeg står lige heroppe på den anden side. Kaj, hvem er baskerne ikke? Hvem er baskerne ikke? Vi er Kaj, Bimse, Benzin og Jamir. Yes. Alle fem har mit baskerne. Alle fem? Nej. Altså, jeg står alle fem. Alle fem. Ja, vi er alle sammen scannet. Det er bare Bimse, der har scannet, så nok. Jeg står bare på den anden side og kigger ind i en væg lige nu. Nu står der kommer en. Hey, Xiaomi, hvad så? Hvad så, mand? Kom, Kien. Skal det hænder? Hvad er det, Xiaomi? Ja. Damish. Damish er inde på den anden side. Damish er inde ved midt på skærmen. Hvad siger han? Du skal ikke dræbe mig. Damish, jamen, er du død? Jeg står og klikker. Kom, Kien. Jeg fik så det her. Kom, Damish. Lige Damish. Vent, han hvis jeg dør, så er det kom, Kien. Jeg står herovre med Kokovin og Xiaomi. Stop med at sige mit navn. Så er det helt ensomt igen. Heroppe også. Vi skal heroppe. Jeg går heroppe og fikser det. Nå, hvad var det? Hvorfor skulle jeg skrive to koder? Hvorfor skulle jeg skrive to koder der? Kaj, hun prøvede at snige sig forbi mig hen ved yd. Hun har myrdet en over i laboratory. Der er en død inde i laboratory. Det tror jeg gerne på. Jeg går heroppe. Vand af mine planter. Kan nok holde det i liv. Goddammit. Hva? Jeg vil bare gå noget mere op, så er det laboratory? Og der er kun en død? Nice. Eller... nice, der er nogen, der er døde, selvfølgelig. Ja, det var lab. Var det laboratory? Hvad var det, jeg sagde, Xiaomi? Det var faktisk rigtigt. Du sagde, det var et laboratory. Kom, King. Hvordan lykkedes det dig at vente det hen og lave et kill, og så komme tilbage til os andre? Nu stopper du med at størse mig helt vildt. Jeg har ikke gjort noget. Men kom, King. Ja. Var det dig, der dræbte mig? Han gerne ville være, at mødte mig. Hvad? Kig mig ind i min kasket og sig, at du ikke dræbte ham. Han sagde til sin seer, at... Han sagde til dem i hans video, at hvis han mødte mig, ville han få et ekstra like. Jeg håber bare for ekstra subs, hvis jeg dræber dig. Hvem har du voldet på? Tilde. Hvorfor? Hvad sker der lige? Vi var fem, der med bag scanneret, ikke? Vi var fem, der med bag. Ja, hvem var det på? Jeg hørte det. Jeg tror ikke, at alle med bag scanneret dernede. Der er no way, vi er fem dernede. Det var de eneste, der med bag scanneret. Det var mig og Bimse. Det ved jeg ikke omkring. Jeg stemmer til med bag scanneret. Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor stemmer du altid mig? Jeg skipper her. Det er mega sus, you know, just in case. Det er fordi, du har de her mærkelige ører. Det er Kaj! What the hell? Det er mega sej, de her ører. Please, Kaj. Bye! Bye bye! Husk brillerne, så du ikke bliver blændet på vej nu.
Like, what the hell? Det var rimelig godt. Hvor er det, Bimse? Hun var sådan... Altså, det at lag gør, så ikke, gør det heller ikke bedre. Det synes jeg næsten tidligere. Nå. Det går, det griner en gemme op der. Jeg kan godt lide det. I like it. Nu går vi herop. Nu går vi herop. Decontamination. Laver vi en krystallos? En krystallos? Plante, plante, sten. Sten, dyr. Det er ikke sjovt. Det var lidt sjovt. Hvorfor det? Plante, plante, sten, dyr, slice. Laboratory, jeg finder, hvem man har mødt. Ja, det er Vasavi! What? Han har mødt Shumi! Er der nogen? Han er lige kommet den fra! Åh, jeg dræbte lige Shumi! Nej, du gjorde. Det er mig, der har fået reportet her. Det var utroligt. Jeg så Bimse dræbe Shumi. Præcis. Det kan jeg se. Nej! Det var kom Keen. Han kom ud derinde fra, han stod hen ved Decontamination, og så sagde han, I skal ikke løbe derind! Åh, I skal ikke løbe derind! Og så løber vi derind. Sagde jeg ikke? Jeg sagde, lad være med at drømyrte mig. Altså, det kunne have været nogen, der ventede ind, jo. Det behøver ikke være kokain her. Nej. Hvorfor er det, I stemmer så tidligt? Hvad foregår der? Ja, ja, like... Altså, det er dårligt. Ja, og syv. Hvad foregår der? Altså, kokain kan være helt innocent. Han kan være bedst, eller alderen kan have dræbt Shomi i koldt blod. Nej, det kan jeg ikke. Hvem var det, der medbase-scannede i starten? Det var benzin... Bimse til Mia, eller hvad? Altså, jeg er medbæskannet alene. Ja, jeg skal noget til jeg skal noget også. Og jeg er ret sikker på, at Live også skannet, ikke? Så jeg er medbæskannet. Altså, jeg kan bare huske, at jeg kommer op af venten dernede, og så ser jeg alle, som står der, og så løber jeg videre. Ud med... Okay! Nej, jeg gjorde noget! Du bestemte mig ud, så jo. Hvad så, Damish? Fej. Hvorfor voter du Bimse der? Godt arbejde til mig. Fordi at du sagde det... Bimse er desperen, jo. Jeg synes bare, det var sjovt at vote Bimse. Jeg er det her spil. Bimse, kom her! Er jeg dit offer? Eller må jeg se dig dræbe en? Jagter hun ikke benzin, som er langt væk? What? Se, kom nu. Jamen, hvorfor er det... Hvorfor er det mærker sådan? Altså... Okay. Nej! Vinder vi kun, fordi Kom Keen... Hvad skete der lige der? Vinder vi kun, fordi Kom Keen disconnecter? Nej, han var ude. Han var død, jo. Nå, han livet. Nå. Hvad skete der? Det virker en semi-unplayable. Ja, det er nødvendigt. Og hvorfor er jeg så dårlig til at blive voldet ud? Okay, nu skal I lige høre, reglerne er... Man må ikke sabotere, man må ikke bruge kill-knappen. Og man må godt bruge vents. Okay? Hvad er det, ingen sabotage, ingen kill. Vi spiller zombie mode. I chatten også. Vi spiller i zombie mode. Og hvad betyder det så? Du er nok sabotage. Det er lidt ligesom fangeleg. What? Zombies coming in. Måtte vi report, eller? Nej, så er det ikke. Okay. What? Damis, er det dig? Ja, det er mig. Vi går sammen, okay? Vi er sammen. Det er mega mærkeligt, det her. Hvor er vi blå? Hvad, skal man lave task, eller? Hvad? Du ved ikke. Åh. Oh. Okay. Hej. Skal man lave task? Det tror jeg. Okay, jeg holder øje med dem. Så, der er Damis ikke forladt mig. Åh, oh, jeg har sagt. Hvad, der er en grøn? Hvad, er det zombien? Ja. Den grøn må være zombien. Rain? Ja. En grøn person. Det er zombien. Okay, jeg skal spille med. Det er Lassinger. Tager vi gå her? Man kan se mega meget. Ja. Pas på hjørner dog. Hvor er der så mange opgaver her, hvor man ikke kan se en skid? Hvorfor står du bare her og venter? Hvad? Hvad ved jeg? Er det ham? Åh, det er ham! Blip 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 blip.
Der er to som i nu. Fem, seks, syv, otte, ni, ti. Må vi ikke se, der er to zombier? Der er oppe i toppen. Der kan se, der er to. Okay. Det er faktisk et sted, jeg kunne have ned. Nej, du må lave opgave. What? Hvem er det her? Der er tre zombier nu. Er han efter dig? Nej, der er tre zombier. Du kan se det. Oppe i toppen. Jeg kan se det oppe i toppen. Med crew link. Smart, men kan vi se, at gå derop? Vi prøver. Okay. Fire zombier, what? Det er godt. Der var en. Det er et sats, det her. Jeg kan jo ikke stå her, det kan jeg jo ikke. Hvem er det her? Det er bare mig. Vi er fire på timen tilbage. Det er et sats, når man står her. Ja. Vi har næsten klaret en task. Ja, det er mig, der mangler lidt. Har du nogen tilbage? Ja. Jeg har fucking wires også, det her. Jeg har ikke flere tilbage. Jeg har. Der er tre af os tilbage. Nej! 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 Ej, mit liv, man!